Hej og velkommen tilbage her på Wicked Mantis kanalen. Og vi skal i gang her med nummer 8, må det være. Og jeg kan ikke huske hvor langt jeg er kommet egentlig. Jo, nummer 8, men vi har lige haft jul og nytår, og jeg havde fødselsdag den 24. december, så god fødselsdag til mig. Og vi skal lige se, er noget vi skal bruge her? Ikke sådan rigtigt, tror jeg, i den her. Og jeg skal lige se her. Vi er kommet her. Oha, hvad skal vi her? Deliver 5 Kelby horns. Og sidst opgraderede vi vores våben. Og vi kan godt købe noget armor. Det var vist det forkerte sted jeg kiggede på. Jeg har nok ikke råd til det hele på én gang, kan jeg se. Chain. Nej, det har jeg ikke. Men det var fordi, jeg har nok ikke råd til at købe hele sættet på en gang. Men så går vi bare i gang. Det har været et stykke tid, før jeg har spillet det, så nu er jeg i gang igen. Og jeg siger tak på forhånd, og I må like og abonnere min kanal. Og den her serie, snart første quest-serie, er snart slut. Så jeg kan gå lidt i gang med de andre spil, jeg har kørende. Vi får ikke rigtig brug for alt andet her, kan jeg finde ud af. Så vi skal finde nogle kelbier. Og det burde måske ikke være så svært, fordi at de burde være her i nærheden. Tror jeg. Jeg kan ikke helt huske det. Men vi skal slå dem ihjel, og de er planteæder. Ja, jeg ved det godt. Jeg er ked af på forhånd. Nej, det var ikke dem, jeg skulle have, det var horn. Det var der en der. Hov, hov. Åh, I kan angribe, hva'? Det er den 31. januar i dag, så god nytår til jer alle sammen. Og så hopper vi over i år 2020. Så jeg håber, I har haft en god år 2019 år. Og jeg synes, mine har gået hurtigt. Og var der ikke flere? Hvor en anden, han gemmer den så her, eller anden der? Ja ja, jeg vidste godt, du ikke var færdig. Og så, jeg skal lige se, hvor var det? Det var 5, ja, og hvor mange har vi nu? 3. Ja, så hvor tror du sådan de to andre er? Jeg tror det er herom. Ja, det her spil går ret hurtigt. Men når man virkelig kommer i gang med at jage de der monster,
dinosauragtig. Så bliver det lidt længere videoer. Så nu mangler vi kun én. Og krydser fingre for, at det er dig. Og så. Ja. Så går vi da bare tilbage igen. Den her, de her episoder her i de første gange, de er ret hurtige. Det kan Quest Stjerne 2 også være. Men det skal man i hvert fald opgradere til, at man ved, hvad for nogle våbenopgraderinger og hvad hedder det? Udstyr til at holde sig i kampene, så man ikke rigtig dør og sådan ting. Men man dør meget i det her spil, fordi det minder meget om om de der, hvor man dør, og så lærer man, hvordan man spiller spillet. Så. Så fik vi klaret det. Og vi fik herb, 3 gange herb, sap plants, 2 gange sap plants, kelby high, okay. Og vi fik 400 cent penge. Så det var ret nok. Og quest point fik vi 50. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video, og vi skal snart med den sidste episode af Monster Hunter Første Stjerne Quest. Hej så længe.